Og så skal vi til hundetræning i Skalborg. Her har man startet træningshold for ulovlige hunderacer op, og det er noget, der er brug for. Emilie, Diablo, Arnold, Ib og lille Boris. De ligner der ikke dræbere, gør de? Selvom de alle så søde ud, er 3 af hundene faktisk på den liste af hunde, der sidste sommer blev gjort ulovlige. Amstaffen Arnold, Dogo Argentinoen Emilie og den amerikanske bulldog Diablo er ulovlige. Dygtig. Mens Ib, der er en engelsk bullterrier, ofte bliver udpeget som en af disse racer. Lille Boris er bare med for sjov. Tilsammen udgør holdet af hunde, også de andre ikke må lege med. Et træningshold for ulovlige hunderacer. Det var egentlig ikke mig, der startede ideen. Det er Britt fra Hunden i Centrum, der startede ideen, og så har jeg så overtaget holdet. Men det er simpelthen fordi, at de her hunde ikke har haft andre steder at træne, og vi synes, de skal have lige muligheder som alle de andre hunde. Og de muligheder giver Louise Melinske hundene i Skalborg. Et fristed med plads til de forbudte. Det er jo kanon. Altså, det er jo godt at have et sted, hvor han kan komme ud og løbe og lege med andre hunde og hygge sig. Det bliver nemlig rigtig svært at hygge sig med mundkurv og line på. Mundkurven gør jo, at de har svært ved at bruge deres sprog, fordi at meget af sproget ligger i deres mund og ansigt. Tilslutningen til holdet, der startede op før jul, har været god. Om små 2 uger slutter 3 nye hunde sig til gruppen af udstødte. Men hvordan træner man egentlig disse såkaldt farlige hunde? Nej, det er jo som alle andre hunde. Altså, bortset fra, at vi lige skal lære dem at gå med mundkurv. Ellers så er det som alle andre hunde. Ja, men det er jo almindelig lydighed, og så har vi meget fokus på miljøtræning og socialisering, fordi det er vigtige elementer i forhold til at have en hund, som er også i balance. Og der er blandt andet det, vi har gjort brug af i dag, altså en agility-bane, hvor de skal igennem forskellige forhindringer. Og uden denne træning ville det nok blive mindre sjovt at have hund. Du snider lidt. Jamen, så vil vi have en hund, der var utrolig svær at styre, når vi mødte andre hunde. Fordi han ikke bliver socialiseret, og han er så aktiv og så gerne vil lege, som han nu er. Og så havde vi nok haft en lidt mere umulig hund derhjemme.